En her. Lige her, lige her. Min venstre side, Simon. Er du død? Roger. Hvordan er det healing? En ned. En ned i midtervinduet. Jeg så flere løb mod venstre. Jeg så flere tanker løb mod venstre. Undskyld. Det er fordi han står bag dig. Undskyld. Ja, de er dybt derinde. Du kan lige hurtigt kigge. Han er ikke hurtig nok. Er han væk nu? Ja. Har du? Kan jeg løbe efter ham? Ja, løb. Okay. Hvor er de? Kontoret? Han er skrot over for dig på min side. På væggen her. Han er lige på modsat dig, Johnny. Altså den på den anden side, venstre. På den anden side af væggen. Han er nede. Mikkel, han er nede, ham jeg snakkede om. Ja, der er to til her på kontoret. Som klokker lidt, før vi kan komme ind. Det er nede. Ja, tak. Lille klinet split. Jeg løber bag dig. Hen over kontoret, ikke? Ja. På første sal hen over kontoret, der er sådan en lille rum med gilde, ja. Eller med sløringsnet op. Hører han der? Der ligger en deroppe. Der er en ovenpå, en sniper ovenpå. Og en dyb i spawn. Han er nede! En i kontoret nede! Ude for kontoret spawn er nede. Robert, kan vi begynde at komme ind? Han er nede. Han er prøvet at revive, han er nede. Jeg har Sifan, han er ikke. Jeg har lige dræbt en mere hernede. Der er en helt nede i hjørnet her. Ja, ham har jeg lige dræbt. Ja, han prøver at revive. Og så var der en i det her hus her, lige foran. Jeg ved ikke, om det er den samme. Ja. Der var lige en der. Jeg kan ikke se den. Undskyld! Der er en inde i glasost, eller hvad fanden I kalder den. En sort. En lige inde i glas. Der var en i sort tøj. Hva? Der er en i sort, helt sort. Okay. Du kom bare gående. Er han sidder oppe på kontoret, jeg kan se ham. Er han der sidder oppe på taget? Han er færdig. Vi skal have nogen over igennem, og så om bagi, tror jeg. Vi har nogen udefra, der prøver at presse ind igennem ude fra gården af. Okay. Jeg kan ikke se ham bevæge sig deroppe. Jamen, du kan se, at han sidder deroppe. Jeg kan ikke se nogen. Han er helt ude i højre hjørne, eller hvad? Ja, i venstre hjørne. Men er det en person, for ellers så sidder han ekstremt stille? Ja, for han skød før, og jeg så ham før rykke sig. Men han skød også efter mig før. Ja. Why don't I take pictures of you? Ej, slipper du ved en kamera plåde nu. Er det en dyrt, eller? Er det ikke? Hvor er det ikke en dude? Jo, det er en dude. Ja, ja. Der er en hånd der. Ja, bare så slet ikke. Sådan. Lægger du ild, Simon? Jeg holder ham, jeg ved ikke, om han er død. Nej, han lever. Han
Hvordan kommer man derop? Skal man rundt her? Hvad? Rundt. Og det her rum. Han bliver død, eller hvad? Okay. Det kan man ikke. I mangler stadig sniperen ovenpå. Friendly! Hvordan kommer man derop? Man skal kravle det. Nå. Jeg har også alt sammen nået til højre. Han er lige på højre! Helt højre! Han er nede! Han er nede! Ja, han er nede! Der rejser du også. Loft er død, hva? I'm alive. Hvad? Hvad siger han? Oh, there's another guy! Help! There's a guy up here! En mere herop! Jeg er helt nede. Er han nede? Jeg skal over til den her! En ovenpå! En arm på! Åh, han er nede, han er nede! Wow! You guys are amazing! You will get you not that, you moving here, look at you, he's not true because you came! Alright! You are very... Lucky me! Fuck, det er et dårligt sted der. Skider de på dig? Højre side af bygningen! Negativ, negativ. Ingen drengfejre! Du skal kigge med, når I skyder! Jeg ser ikke nogen venstre. Ikke nogen. Hey. En ned! I skal have hovedet med, når I skyder! De bliver ved med det der blind fire. Giv mig en granat, hva'? Han virker død. Ja. Clear! Ja, clear her. Hej, Dan. Venstre, venstre, venstre. En, to, tre, ned i kontorbygning! 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, helt ned i bunden! Helt ned, helt ned! Gå ned, gå ned, gå ned! Kig der, Mads, til højre. Nej, kontorbygning! En bag dækning! Jeg har nakket en bag dækning! En mere bag dækning!
Hvem er det, skyder ind her? Ja? Jeg ser ham. Han er lige ved trædækning. Og en mere live helt ned i bunden. Den der, den, nej, en lige der i midten. Og i midten der? Den i midten. Trædækning i midten. Ja, tak. Kan den nu åbnes? Ja, den kan. Nej, det kan den ikke. Og der er ikke nogen indgang her? Jamen, det hvor de er, det er bag træerne. Bag bladene, så vi kan ikke se derinde. Ja tak! Vi kommer op! Vinduerne imellem os! Hvor er de andre? Cliff Johnny, Cliff Johnny, jeg prøver for hjælp! Hvem han går? Dyb, kontor, venstre side! Hold og lav. Ja, han er lige der. Hvorfor jeg kunne ikke se det. Ja, det er der er en mere derinde, der er i hvert fald to derinde. Nå, der er flere på det hvide, Lars! Højre hjørne! Kontor nede højre! Han er lige der! Jamen, kan ikke fucking skyde den her. Er du nede? Du gemmer dig godt. Jeg ved ikke, om der er en mere. Jeg tror, der var en mere derinde, synes jeg så en. Men jeg ved ikke. Der er et vindue åbent mere her. Der er et rum mere bagved. Jeg synes, jeg så to. Ja, her. Ja, jeg ser en. Hvad er stort? Hallo? Undskyld. Der er et vindue her. Ja, tror jeg. Wow, shit. Prallins on prallins on prallins, I sober my run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The foe in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got prallins on prallins on prallins on prallins on prallins, I sober my run through the money, the pressure.